Et eller andet sted i sin forpinte rædselsslagne hjerne vidste han det, mens han løb og hulkede og løb videre, og til sidst nåede inden for synsvidde af sine forældre og de gamle skippere på bænken. Han ville råbe, men de hørte ham ikke. De sidste 3 år har vi skrevet på slægtstrilogien om familien Brink og danskernes historie i det 20. århundrede. Det er de danske, som flygter af det første selvstændige bind i serien, og det fortæller historien om skippersønnen Erling fra Fanø. Da han er 7 år gammel, så forandrer hans liv sig afgørende, fordi hans lillebror dør ved en drukneulykke. Og det skulle aldrig være sket. Fortællingen er blandt andet blevet til her på Fanø, hvor vi bor i et 300 år gammelt fiskerhus. Det er utroligt spændende at tænke på, hvordan mænd og kvinder som Erlings familie har boet her. Det har været et barskt liv. Mænd døde til havs, kvinder fik sorte sørgedragter i bryllupsgave. De var forberedt på livet som enker. I romanen flytter hovedpersonen Erling som helt ung her fra Sønderho og over til hovedstaden København, hvor han bliver førstehåndsvidne til en masse historiske begivenheder, som for eksempel, at man får indført stemmeret til kvinder i Danmark, og vi diskuterer de vestindiske slaver, Første Verdenskrig og andre store begivenheder. Han bliver forelsket i en meget oprørsk og smuk kvinde, og får så samtidig en masse venner, men også fjender. Allerede for første gang vi mødtes, har vi delt vores interesser for danskernes historie. Vi sad ofte i klitterne og talte om, hvem vi danskere er og hvad vi er rundet af. Og det var på lange slentreture langs vandet her på Fanø, at ideen om slægtsfortællingen blev til. Ny storslået slægtsfortælling om familien Brink. Krig og kærlighed og danskernes historie i det 20. århundrede.